Hej. Velkommen til den her video. Jeg vil lige starte med at sige, at videoen er betalt og sponsoreret af tchost.dk. Og ja, den her video kommer til at handle om tchost. Jeg har både fået sponsoreret en Minecraft server, men jeg leger også Minecraft server hos dem. Og ja, tchost, det er efter min mening Danmarks bedste og billigste selskab, men det er det billigste. Og nu vil jeg bare vise lidt rundt, så ja, lad os gå i gang. Her kan du så bare se forsiden, og det var jo tchost.dk. Og der kan du se deres billige priser, du trykker priser, kan du se deres priser. Og her kan du se deres fordele. Og så lidt information nede i bunden. Så kan du for eksempel skrive til deres live chat: hej, jeg har nogle problemer. Og så, ja, så vil de så svare hurtigst muligt. Yes, lad os godt kigge på priser på Minecraft server. Her kan du se 2 GB for 40 kroner, 4 for 75, 6 for 84 osv. Og det vil sige, for eksempel, der skal kigge på den 30 GB for 360. Det vil sige, 1 GB i gennemsnit koster 12 kroner. Det er Danmarks billigste. Og VPS'er, det er for eksempel, hvis du skal bruge en VPS, hvis du for eksempel skal eje dit eget serverselskab, så kan du lege af os, så kan vi hjælpe dig med at starte det op. Og så er du kontakt. Så kan du kontakte dem, og ja, det er deres hovedkontor. Det ligger i Sorø, så kan du bare trykke der dine oplysninger og trykke send. Og så skal du nok svare. Her logge ind, du bare logge ind på kontrolpanelet og deres kundeside. Og ja, det tror jeg bare var alt. Og jeg vil sende link ned i bunden af beskrivelsen, hvor du kan gå ind og kigge på tchost hjemmeside. Det er godt. Tak fordi du tog med i den her video. Vi ses. Hej hej.